så er min højsæson jo lige om hjørnet. Det er nu, jeg skal ud og give en masse tilbud. Lige lidt guldkorn her fra Snevagten, som er i servicebranchen, og som selvfølgelig arbejder for rigtig mange ejerforeninger, andelsboligforeninger. Her lidt råd til, hvordan du i hvert fald kan påvirke sådan en firma som mit til at levere nogle lavere priser, eller hvordan du med timingsmæssigt kan komme lidt nærmere en mere favorabel aftale, end det du måske har i dag. Generelt på serviceaftaler, så har vi jo et prisniveau alle sammen, men der er også rigtig meget timing i det, hvornår passer det for os at tage nye kunder ind. For mit vedkommende er det jo nu, det vil sige det er nu, jeg er sulten for at få underskrifterne, og ikke nødvendigvis når det sner udenfor. Så hvis du sidder en ejerforening, andelsboligforening og tænker over, hvordan I kan optimere jeres budget, så er det en god idé at kigge på leverandørerne. For eksempel for viceværter eller grønne servicevirksomheder, så er det jo nu, det grønne arbejde slutter. Nu er de i gang med at planlægge næste sæson, så det er jo nu, du potentielt har mulighed for i god tid at forhandle priserne på de her serviceydelser. Et godt grundlag for en god forhandling er også en god beskrivelse, så få brugt lidt tid og lidt energi på at lave en god beskrivelse af det arbejde, du skal have udført. Få det sendt ud til nogle virksomheder, et sted mellem 3-4 stykker, vi er der anbefalet. Og tag nogle små, tag nogle store firmaer, få lidt bredt spektrum. Eventuelt brug noget fra den ene leverandør mod den anden. Det kan være, at den ene er god til kvalitetssikring, den anden han er god til at køre hurtigt. Nu råd herfra, hvis I skal fylde lidt mere på min mange års erfaring og viden fra servicebranchen, så skud gerne afsted, så svarer jeg selvfølgelig mere end gerne som altid.